Always look on the bright side of life. Always look on the light side of life. Mariager Gymnasium er en grøn fællesskole. Det vil sige, at vi har foretaget nogle klimaforandringer. Vi har en pedel her på stedet, som hedder Jens. Han vil gerne fortælle os lidt om det. Så vi har kun 17 minutter. Skal han ind på kontoret? Hørte I det, venner? Kontoret. Og hun løber. Hun løber hurtigt. Hun forsvinder ud af billedet. Om bag planten. Jeg har fundet job. Hey. Så jeg er på vej. Ja. Altså for at begrænse CO2-udslippet har vi gjort følgende ting. Men det har selvfølgelig også været noget med økonomi at gøre, for det har vist sig, at der er en stor besparelse rent økonomisk. Og da det er skattekroner, vi skal administrere her, så er det jo en væsentlig ting. For 2 år siden fik vi installeret et nyt kedelanlæg. Vi fyrer med naturgas her. Hvilket bevirker, at vi reducerer CO2-udslippet med 20%. Og samtidig har vi fået installeret bevægelsessensor i klassen, således at lyset ikke bare er tændt, når man forlader lokalet, men efter 10 minutter, så slukker lyset automatisk. Så der er klart også en stor CO2-besparelse ved, at der ikke bliver brugt energi. Samtidig har vi jo flere steder her skiftet vores loftarmaturer, som giver en besparelse på 55% i energiforbruget. Det vil sige dermed også en væsentlig reducering af CO2-udslip. I forbindelse med vores nye byggeri, det vi kalder mellembygningen, får vi installeret solcelleanlæg og solfangeranlæg. Det kan de damer se der, hvordan det kommer til at tage sig ud. Det der, det er solcelleanlæg til produktion af strøm, og der, det er solfanger til produktion af varmt vand. Der er et billede af noget, der ligner det her. Den er knap så stor, den vi får. Men det er noget, den, fordi den nyeste teknologi inden for den branche, det er, at solcelleanlæg, det følger solens retning. Og det giver en 40% større udnyttelse af anlægget. Så det vil sige, at vores nye tilbygning dernede, mellembygningen, den bliver selvforsynende med energi. Dermed er der ikke nogen CO2-udslip. Så det kunne vi gøre hele tiden noget jo. Men der er stadigvæk ting, der kan gøres. Vi har klasselokaler, som mangler at få nye loftarmaturer. Vi har et ventilationsanlæg. En del af vores... Vi har 12 ventilationsanlæg på stedet. Vi har lige fået et nyt jo. Så hvor er de 10 er ældre dato, som kunne trænge til at blive moderniseret. Og dermed også give en væsentlig reduktion i energiforbruget og dermed en reduktion i CO2-udslippet. Men altså, der er jo en grund til, at vi har et grønt flag, der hænger herude, som det første og eneste gymnasium i landet, der har fået tildelt det af Friluftsrådet. Fordi vi tænker energi her på stedet. Always look on the bright side of life. Always look on the light side of life.